nogen at se? Nej, ikke en kæft. Jeg tager kun Carlsen og dem på med i første omgang. Javel. Åh, kunne jeg ikke få lov at komme med? Jeg kommer aldrig nogen steder. Nå, jeg er så lov at gå, men resten af mandskabet bliver ombord. Det kan jo være, at de indfødte er blevet fjendtligt indstillet. Farlig at gå i land. Åh, hvis man ikke ligefrem træer på dem, så bider de vel ikke. Men deres pile, de er små med noget forbandet giftigt stads. Hvis de får noget imod et menneske, spiser de så vedkommende? Der var vist lidt om det sidst, men det er så længe siden. Kaptajn, den her kuffert skal med, ikke? Ja, død og pine, det er det allervigtigste. Det er gaver til de indfødte. Kom, så går vi i båden. Hvis vi ikke skulle være kommet hjem inden mørkets frembrud, så må I hellere kigge lidt efter. Ja vel. Ved du hvad, Olsen? Nej. Jeg tror alligevel, jeg bliver ombord og sørger for middagsmad. Ja, gør du det.